Hej og velkommen her til Dansehallerne, hvor vi er ved at gøre klar til, til fars jubilæum. Det er jo spændende at se, hvordan der rigtig bliver arbejdet rundt omkring. Ja. Det er jo på torsdag, at den store dag er, og vi har faktisk også besluttet at gøre det fredag, ja. Fordi som I ved, så kan... Far godt lide, når man gør det to gange. Far kan ikke få nok. han har fået bedre, og det vil glæde os rigtig meget, hvis I vil komme. Hvis I kommer, ja. Han vil blive rigtig glad. Ja. Ikke? Jo. Ja. Jeg tror, det bliver rigtig festligt. Det bliver enormt sjovt. Ja. Der er et show, og pindemadder, og alle mulige lækre ting.